velkommen til DM i Snegl. Hvad sker der her? Det er Speedy. Og hvad er det, der ligger der? Kan du så lige tage resten af strøgen? Okay, mand. Den suger det hele. Prøv lige at se, den ryger helt ud. Den er helt ud. Den er helt ude af huset. Det er en arm. Det er godt. Den har fået 3. følgehorn. Den har 3 følgehorn nu, mand. Nu kommer det 4. så. Det er der så. Den ligner min penis på en nudiststrand. Det er også det, så der. Prøv lige at se følehornene. Er du sindssygt, den er fremme i huset, den der? Ja, prøv lige at rykke den tilbage igen og se, om den bliver ude. Det gør den. Den er råd. Den vil gerne. Prøv at se der, nu tager den den. Der går for det hele. Den er blæst, den der. Er du galt, mand? Prøv at se, jeg sagde det til dig. Det kan den lide. Ej, hvor den savler. Er der mere? Hallo? Er der mere? Jeg tænkte på, du har ikke et stykke med gode her. Og så der rejser det så. Det er fordi, den er vred. Jeg har da aldrig... Er du Den galt? dræber snegl, ja. Nå, den så jeg Prøv at se den lige. Den er på. Den er på. Prøv at se. Den er hammerne på. Giv lige den krumme her. Den er mere. Ja, det kan Der lå en bid til det. Ja, det er godt. Hun siger, prøv lige at se den der. Nå, prøv lige at... Jamen, den er færdig. Tænder. Den ligger så. Den giver mig aldrig mere. Ej, nu ser du så den krumme der. Nej, den sover en uge. Tror du lige den røde? Nej, det tror jeg ikke. Den sover ikke en uge, den Jeg der. sover en uge. Prøv den tager følehorn. Ja, der var den. Er der mere? Er der mere? Tror du lige, den tykker, den der? Ja, du må huske, den første er gratis jo. Ja. Jeg prøver en gave. Ej, den tykker. Prøv at se. Det gør den kraft. Det gør ikke godt det. Adrian, jeg kan lige så godt sige dig, mens du sidder inde, så skaffer vi dig flere kunder. Den har den helt op i gaven nu. Er du galt, mand? Det er for fedt, det Prøv lige der. at se. Du er en snegl for helvede. Det er en snegl på træt. Det er tæt på Tegn på blæst. Ja, den er en sneglens svar på vild. Røg den lige helt tilbage i huset en gang. Ja, den gør. Prøv lige at se, Den hvordan... hygger sig. Uden... Prøv lige at se, den er rådet. Den er faktisk rådet den på nu. Jeg ser. Det er for den. Ja, om lidt så sover den nu. Nu går den snart. Nu går den snart hjem. Og der er ikke en snegl til, så det kunne være sejt, den havde en at starte med. Te. Uden pis. Prøv lige at kigge. Den Den er helt blæst nu. Det er selvfølgelig det. Prøv at se, huset det vælter bare. Jeg har da aldrig set en snegl med så meget tryk på. Tænk sig engang, når man rykker den, at den ikke kravler ind. Prøv lige at være. Og det er en snegl med selvtillid, det der. Hvad så, drengen der? Ja, skub til taget. Pluk Pluk æbler. Ah, nu er den lige nede og stået bær, kan jeg se. Jeg er glad for, at den klatter på gulvet, mand. Prøv lige at den løber så stærkt, så den glemmer sin røv. Den ligger her. Er der nogen, der har købt et hus? Jeg tænker på, det var ikke længe, så snakker vi dødsbo her. Den kan ikke klare det der. I længden. Er du klar? Den løber hurtigt. Nej, jeg har aldrig set en snegl med så meget rejsning på hornet. Prøv lige at se. Du er narkoman jo. Jeg har aldrig set. Det er en narkoman. Prøv at den har efterladt den der. Jeg kan godt lige komme og snuse op, du. Men det er ikke om en uden at tage den. Er der mere? Tænk, så får den lige en. Nå, Kasper. Og det var rektalt. Så fik Øj, du den savler. Øj, prøv lige at se, hvad den savler. Prøv nu, den fodrer Lige om munden. lidt, så skal du se i huset, står Har der jeg bare ikke sagt til dig, at du skal huske at drikke vand? Den røg ind og holde fest, den der. Har jeg ikke sagt til dig, at du skal huske at drikke masser af vand? Er du galt, du gik i huset? Ej, nummer 9. Nej, lige have en lille en der. Den skal have en 9. Det er nummer 9. Og sejle i. Åh. Ej, den skal heller ikke drukke den. Altså, Den er... jeg tænker på, har du kommet noget i den strings? Ja, bare... Far. Far, jeg ligger bare, altså jeg fjernsyn, far. Nej, den gider vi ikke at høre. Den er et svin. Jeg tror, den har sagt, Godnat. og sov godt. Vi ses om nu. Ja, Der er tømmermænd. der går 4 til 7 dage, ikke før? Lad mig være. Jeg er ikke den snegl, jeg var i går. Lad mig være. Nej, jeg har ikke den snegle, Jeg er var ikke i den går. snegl, jeg var i går. Det kan godt være, du har set andre snegle, der ligner mig, men Kommer igen. iPhone fuld, den der. Den er færdig. den er blæst. Det er den faktisk. Den er rødblæst. Jeg har faktisk aldrig nogensinde set en snegle på grummer. Ej, det er ret væk. Men der kom Poul Thomsen lige ind i billedet der, og lige viste jer et lille stykke Danmarks historie. Prøv lige at se de følehorn. Jeg har da aldrig... Den er med i Danmarks hurtigste snegl om nu. Prøv lige at se her. Ja. Nå, nok om sneglen. Den blæser. Så lige snart mere. Så har du tillykke, du har også vundet en DNI. Pæn. Ja, ved du hvad, du kommer i ISO. Jeg gider ikke se på det pære.